Jeg vil gerne definere cosinus og sinus og tangens i enhedscirklen. Lige her. Så enhedscirklen den er altid placeret i et koordinatsystem med en y-akse og en x-akse, hvor vi så har en retvinklet trekant her med vinklen, som vi i det her tilfælde har kaldt for A, placeret i punktet 0,0 i koordinatsystemet. Hvorefter man så tegner en linje her fra til trekanten, som ender op i retningspunktet, som er der, hvor den rammer enhedscirklen. For så at definere cosinus og sinus, så starter man her med at gå lodret ned til x-aksen, som er første koordinaten for retningspunktet, altså cosinus til vinklen, som vi har skrevet her. Det er så cosinus til vinklen. Cosinus. Og for at definere sinus går det egentlig ud på det samme. Der går man bare vandret hen til y-aksen, og det er så sinus til vinklen. Og tangens, det er forskellen mellem de to, altså forskellen mellem sinus og cosinus.